Patrick Bjørkstrand tabte kampen i dag 6-2. Hvad synes du om kampen? Jo, men altså, jeg synes, Sverige, man kan jo forvente, at de kommer ud hårdt, ikke? Selvfølgelig rigtig godt hold. Så jeg synes, vi er rigtig gode i momenter, ikke? Og så laver vi nogle små fejl, som koster, og det udnytter Sverige jo, ikke? Så det er selvfølgelig en hård kamp, ikke? Men jeg synes, vi kæmper for hinanden derude. Ja. Kampen i går var helt sikkert din kamp, 2 mål, og tilfreds med kampen? Ja, det var jeg. Jeg synes også, det var også sådan lidt en kamp, der bølgede lidt, hvor anden periode ikke var så godt, men jeg synes først i tredje periode, der gjorde vi det rigtig godt, ikke? Og resultatmæssigt synes jeg godt, vi kan være tilfredse, ikke? Så jeg synes, med de 2 kampe her, der kan vi tage mange gode ting fra, og så selvfølgelig nogle ting, vi skal arbejde på. Du spiller i KHL i dag. Er du godt tilfreds med det, og hvordan er niveauet taget derfra herover til landshold og de svenske drenge? Selvfølgelig KHL er et rigtig højt niveau. Meget, meget teknisk og taktisk klogt spil. Så selvfølgelig, det har hjulpet mig rigtig meget i år selvfølgelig. Og med sidste år var mit første år på landshold, så i år har jeg haft mod på at tage mere ansvar selvfølgelig på banen og sådan ting. Så det har selvfølgelig været godt, og jeg synes, det er gået fint indtil videre, men der er selvfølgelig meget, der skal arbejdes på. Landsholdet i dag og frem mod VM-start. Hvordan ser du, der kommer selvfølgelig nogle nye spillere ind, og nogle går ud. Hvordan ser du jeres chancer i år? Jeg ser faktisk, at vi har nogle gode chancer. Jeg tror, vi får et farligt hold, og forhåbentlig kan vi få så mange NHL-spillere hjem som overhovedet muligt. Jeg synes, det ser stærkt ud. Nu kommer Morten Madsen og Julian Jacobsen, de kommer også til 2 rigtig vigtige spillere for vores hold. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg tror godt, vi kan overraske lidt i år. Kampen er i Rødovre mod Hviderusland. Hvordan tror du, de kommer at gå? Ja, det er lidt svært at sige, synes jeg. Det kommer igen an på, hvad for et hold de har med, ikke? Men ingen tvivl om, det bliver selvfølgelig en svær kamp, men det bliver nok en kamp, hvor vi kan følge lidt mere med i 60 minutter. Så jeg håber, vi kan få nogle gode resultater der, og så selvfølgelig bygge videre på det. Jeg synes, det har set godt ud efter vores første kamp mod Tjekkiet, og så frem til nu, der synes jeg, der er mange ting, der er blevet bedre. Okay, Patrick Bjørkstrand, tak for interviewet. Ja.